Nå, så skal du til at lave fredagsunderholdning igen. Hvad er nu det her for et program? Men det er jo et program, hvor synes jeg, vi har et meget sympatisk fokus. Vi vil gerne sætte fokus på selvfølgelig den brede fredagsunderholdning, men også den større fortælling i at ikke have nok i os selv og se hinanden og dele ud af os selv og inspirere hinanden og alt sådan noget. Ikke? Og det er jo derfor, jeg tænker, at vi har noget nyt at bidrage med det her program. Ja. Og hvad er det med dig og Blachman? Jeg kan jo rigtig godt lide ham, faktisk. Og i modsætning til, hvad man skulle tro, så er vi måske slet ikke så forskellige endda. Jeg holder rigtig meget af at arbejde sammen med ham, og så synes jeg helt fagligt, at han er garant for kvalitet. Så jeg er i utroligt trygge hænder, når jeg er i selskab med ham.